Velkommen til. Velkommen til. Velkommen til. Det er fandme i orden, du. Skål. Sponsoreret af folk, der kom til min fest og ikke drak ud. Tusind tak skal I have forresten. Tak til dem, der glemte sin øl. Ja. Eller ikke kunne drikke op. Var det ikke der, der havde øl med, Tobias? Jeg skulle sige, var det ikke, hvem havde øl med udover Tobias? Jeg ved det faktisk ikke. Tak, Tobias. Ja, hvad tak, der havde øl med? Det ved jeg sgu ikke. Ask, han havde købt øl til mig, men jeg ved ikke, hvor mange han havde købt. Nej. Så er det nok det. Vi tak. Hvad har vi lavet? Vi havde Robert har released på hans nye single. Woop woop. Ja, sommerhittet er ude, mand. Hvis I ikke har hørt den nu, så siger jeg det til. Jeg kan godt lide, at du siger link below, så peger du opad. Det er mega fedt. Link lige her. Hvis I ikke kan se det, så er Chris også lige stået op. Så tingene er sådan lidt ups and down. Link above. Ja. Der har været release party, og så har der været tourmandsdag. Ikke for mig. Og der var ingen burger. Nej, vi har bare blivet. Og vi har bare snakket om så meget op. Og næste gang vi hører show, så ja, burgerne er rigtig fede. Bla. Det er så ikke chefs skyld, men det er ærgerligt. Der kommer burger en anden gang. Der kommer lige et møde i vejen. Ja. Jeg er bare meget såret. Ja, det er det tit i rummet. Ja, ja. Altså, sådan er det jo altså. Ja, det kan jeg sgu ikke tage mig, du har følt sig. Altså, så kan du lære at tage en ordentlig tøj på. Seriøst. Man hører om ribs. Man hører om burger. Ja. Man hører om alt muligt. Du hører om gulasch, kartoffelsalat, pool. Jeg smagte kartoffelsalat. Det gjorde du nemlig. Jeg har faktisk også givet dig en ting, du har løsnet op i mit liv, nu når jeg ikke fik burger. Det var sådan lolly. Robert, han har levet i det her land her i 30 plus år, ikke? Og har aldrig fået en sundlolly. Aldrig haft fornøjelsen af en grøn sundlolly. Og jeg kan sige lige nu, Rema i Højbjerg har ikke flere. Altså, jeg vil sige, jeg har købt paller. Jeg vil sige, vi har alle sammen modtaget i hvert fald 5-6 snaps. Er også forskellige sundlolly. Ja. Nu skal han skal jo igennem alt det, vi aldrig vi havde som barn. Jo. Jamen, det er rigtigt. Han startede med den grønne, og nu er han ved at eksperimentere med alle de andre også. Jeg kan sige, at den grønne, den har jeg allerede købt 3 pakker af. Jeg tror, jeg skal til at stoppe for det. Jeg tror, jeg bliver endnu mere tyk, end jeg i forvejen. Husk nu, der er flere kalorier end en grøn æble, end der er sådan en. Og vi snakker ikke sukker, Chris. Vi snakker kun kalorier. Jamen, jeg siger ikke. Chris, du er en personlig træner. Må jeg godt? Ja, det gør du bare. Fyr den bare. Det er sukker, super. Fyr den af. Rema, Højbjerg. Kan I lige bestille nogle flere? Der var sådan en kurve på salget, sådan lige til den Rema der bare har haft en eksponel stigning. De står faktisk, jeg ved ikke om du har ringet til dem, for de står faktisk bare kommet på paller ind i butikken. Jamen, det gør de hver sommer, jeg ved ikke hvordan du kan gå forbi dem så mange år, det har de altid gjort. Jeg har bare aldrig købt dem, fordi jeg har aldrig sådan, jo jeg har da godt vidst det var en is, men det er verdens bedste solvandsis. Verdens, altså en must do ting at have i sit køleskab. Ja. Jeg tænker mere fryseren. Ja, fryseren. Ja, til det potato. Men altså, det vil sige, jeg kan anbefale den grønne og fersken. Ja, altså, ananasen, den kan noget helt særligt. Den har jeg ikke mødt endnu. Citronen, hvis du virkelig trænger noget, der er sur, den er også god. Hembæren, særklasse. Colaen, der skulle du være i humør til det. Jordbær, nej. Resten, okay. Så sidst, for nogle år siden, 3-4-5 år siden, eller sådan noget, der havde de sådan noget med cream. Det var ikke godt. Nej, det lyder ikke særlig godt. Det var sådan, og så lavede de sådan kakao og sådan. Ej, hvad sker der? Det lyder mærkeligt. Altså det, der står sådan nu her. Nyhed, sundlolly med cream og kakao og alle mulige ting. Ja, det skal du ikke skælde. Men jeg har ikke set ananasen. Den må åbenbart være bedre end den grønne. Den er ananas, hembær og grøn. Det er 1, 2, 3. Okay. Ud i vedkårlig rækkefølge. Det kan være hvad som helst. Det kan være på humør. Det kan være på humør. Så jeg skal købe nogle hembær, kan jeg høre. Den har jeg ikke prøvet nu. Jamen, den er sådan lidt syrlig i det. Sådan, Havde vi noget, vi skal følge op på fra sidste show, inden vi kaster os ud i den her? Jamen, vi kan da vel lige så godt introducere os, fordi jeg har ikke lavet nogen intro-video, der mangler stadig 2 videoer. Jeg har sendt. Jeg har lavet dem selv, så kan I selv regne ud. Duksedrengen og læreren. Fedt. Hey, jeg gør bare, hvad der bliver sagt. Jeg sender min til dig i morgen. Chris Christoffersen. Det der kører på dem længere. Laver noget IT nu her, og jeg har spillet basket før. Og laver ikke intro-video. 40 år. Du skulle huske at sige, du er 40. 40 år. 4,0. Robert Schneider, DJ, musikproducer, ude med ny single. Woop, woop. Pisse godt. Tjek den ud. Nu går der 2 år, inden næste kommer. Minimum. Næste sang er ved at blive lavet.
Så shut up. Yeah. Men jo, der går nok siger 42 blev udgivet. Det er sådan et helt andet. Jamen altså, Tobi her. Og Bose. Det er bare Bose. Og jeg laver ikke rigtig noget. Hey, har du fået mit job? Ja, jeg har overtaget dit job i dag. Jeg laver ikke noget. Den tager jeg i dag. Det er det, jeg hele tiden har sagt. Men til gengæld har lortetrøjen på. Som I siger. Jeg har, som I siger. Hvad siger du, du har? Undskyld. Ikke noget. Nå, men jeg hørte det ikke. Jeg har en fedeste trøje på. Hvorhen? Under den der, eller? Nej. Nå. Altså Robert, han mangler bare sådan en rød nissehat. Så Robert, han mangler en dame i hans liv til at hjælpe ham med at få ordentligt tøj på. Og en til at hjælpe med at gøre ren i hans store, store, lange, lange hus. Og sørge for, at han får noget at spise hver dag. Ja, jeg er sundlollig. Omeletter om morgenen og sundlollig. Ja. Sundlollig om på omeletten. Flødkartofler og laks til aftensmad. Altså bare sådan, sådan Bobby hele vejen. Ja, det skete den ene gang. Lille mor, hun har lavet paneret flæsk i dag. Ej, stop, jeg er mega sult. Hvorfor tror du, at jeg gik fra kvart over 8 til 20 minutter over 8? Fordi jeg vidste godt, jeg kommer til at skal bruge det 5 minutter mere. Ej. Lille mor. Lille mor. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Nå, Anders Kuk, restauratør, madglade tosse, del af legekammeraterne, chauffør for Chris i dag. Det var vist det. Det bliver du nødt til, for jeg laver ikke noget i dag. Nej. Det gør, vi har ikke hørt fra dig på vores fællesgruppe hele dagen. Jeg var ved at tro, du er død. Faktisk 2 dage. Faktisk 2 dage. Faktisk 2 dage. Vi, hørte ikke, vi har ikke hørt mig på ham siden. Men det er fint, så længe du er her, når det gælder, så er vi. Det er det vigtigste. Ja. Det er det. Nå, havde vi nogen, vi skal følge op på fra sidste shows, udover... Havde vi det? Nej, vi snakker lidt om noget, vi snakker om mad. Vi ville snakke om cheeseburger, som vi ville have prøvet i går, men det skete ikke lige. Nej. Men ellers ikke. Jeg tror, vi har rimelig godt styr på tingene. Ja, for en gang skyld. Jamen, så kan vi da godt give en lille... Du har fået nogle spørgsmål, eller hvad? Ja, Hvide Peter. Ja. Han har jo været i gang igen, jo. Ja, vi kan da også godt give en lille applaus til, at du har fået en fin anmeldelse i Gastro i dag. Ja, i Gastro, der er anmeldelse er det jo ikke. Det er jo lidt forkert. Men ja, det er jo så... sådan en... men altså, det er jo ikke en madanmeldelse, men det er... Læs Gastro. Det er et godt madmagasin. De har faktisk lavet sådan en extended sommerversion med 75 sider, der. Det er faktisk meget fedt. De deler sådan lidt Danmark om i regioner, og så hvilke toprestauranter der er i de regioner. Og så faktisk også, hvad der er af leverandører i det område. Så de skriver faktisk også lidt om for eksempel Anderson Winery og Ebeltoft Bryghus og Colehan Winery og nogle af de der gårde, som vi bruger, sådan noget Trollegården og sådan nogle ting der. Så det er også det er meget spændende, hvis man er til sådan noget, men det er sådan meget sådan kokkeagtigt. Ja, det er fedt alligevel. Ja, det er absolut fedt. Nu skal de her finde den her. Fordi for den her gang med de her spørgsmål, Hvide Peter har sendt, der har jeg faktisk sendt det ud til gruppen, til drengene, så de faktisk lige har en time at forberede sig. Forberede sig? Det gør sådan, at bruger vi ikke. Lektier. Sådan, at bruger vi ikke. Jeg tænker bare, jeg sad i gang med vi kan bedre lige ad hoc. Radio promotion, så det er fint, jeg har ikke set på. Men jeg har lige kigget på den nu. Det er klassisk. Har vi lektier fra sig? Nå, men læg dem ud. Jeg synes faktisk, han stiller 2 spørgsmål, eller 3 spørgsmål. Det her det er nummer 2 af dem, han stiller. Den synes jeg faktisk måske er lidt sjovest. Fordi jeg ikke helt selv kan huske med mig selv. Men, det er jo lort, for jeg så den fra øverste. Har I nogen som er starstruck? Det har mødt Chris Christoffersen. Det har mødt Robert Schneider. Nej. Ja, det har jeg. Jeg kan huske en gang, hvor jeg tror, jeg var det. Men jeg mener, der var en anden gang, jeg var det. Men det kan jeg ikke huske. Man snakker i starstruck, så man kan ikke snakke, om man står og... Ja, eller du får sgu du lige lidt sved i håndflader, og det er sgu lidt stort for dig, det her. Det er sådan lige... Altså... Jeg ved med Hvide Peter her, det var da han mødte LOC, fordi Hvide Peter kan rigtig godt lide LOC. Det er derfor, at på hans profil, billede på Facebook, så står han... Altså, han er en voksen mand, Hvide Peter, men han er en barnlig sjæl. For ellers så tager man ikke det billede med sit idol og bruger som Facebook-profil, fordi det virker sådan lidt som om, man er lidt usikker på sig selv. Nej, men jeg synes, det er super fint. Det er det ikke. Jeg ville gerne have nogle meget billeder af mig sammen med dem. Ja, men du er nu ikke kendt, så... Altså, jeg vil sige, der er piger på... Eller, der er i hvert fald en på Tinder, jeg har fået at vide, som har deres profilbilleder, hvor jeg står ved siden af. Måske er det ikke lige så fedt. Altså en pige. Synes, ja, men det er jo fordi, du er sådan lidt en rundetrunde. Altså, det er jo nok fordi, at mellem piger... mellem piger, der er det sådan lidt... Hvor er der knap hen? Mellem piger, der er det sådan ekstra kryds, man får i sin studenter. Hvor er den der knap hen? Så var det i hvert fald lidt grov sidste gang.
to meter krydset i. Hey, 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 hey. Det var det kunne også være en basketballfan. Det var min glade ungdom. Ah, okay. Det er selvfølgelig, der blev nok taget lidt flere billeder af dig, dengang du var i gang med tv og basketball end nu. Ja, det tror jeg også. Altså, vi kan ikke gå i Aarhus efter klokken... Det var ikke noget med mig, det var corona, vi ikke måtte. 21.30, der kan vi ikke begå os ned i Aarhus C, uden en eller anden hilser på Chris. Ej, det også så er det enten et kæmpe netværk, eller folk, der bare gerne vil hilse på dig, eller et eller andet. Jeg har brugt alt for mange penge i byen, tror jeg. Nå, det kan så også godt. Jeg kan godt lide ham, der den stive amerikaner, der lige kom rundt om jer og bare sagde, hoops! Ja, og vi stod der, hvad fanden snakkede om. Den eneste, der fattede, det var Chris. Jamen, det så vi andre ligesom ved sammen, der råber. Typisk, nej, typisk. Hoops. Starstruck. Jamen, det ved jeg ikke. Hvem starter? Vi kan godt starte for den anden dag. Okay, fedt nok. Starstruck. Jo, jeg tror, det var første gang, da... Jeg har to. Ja, jeg har to. Jeg har en, da jeg var i USA og mødte Kevin Costner. Det var sådan lidt... Han var så kendt nogen af den værtsfamilie, jeg boede hos. Så der mødte jeg ham der var jeg sådan lidt starstruck. Sagde du til ham, can you be my bodyguard? Nej, det sagde jeg ikke. Var du fan af ham inden? Ja, det var jeg. Okay, fordi jeg tænker, så ser man en, der er kendt, man ved, der er kendt. Jo, men det synes jeg stadigvæk, jeg var fan af ham og set en masse af hans film. Okay. Det var måske ikke mit største idol, men det var stadig en kæmpe stor for mig i hvert fald. Og så tror jeg, den anden, det har nok været faktisk lidt sjovt. Det var, hvad hedder det? Det var til Vild med Dans optagelsen. Den første gang, man møder alle dem, der skal være med. Og der er faktisk så med. Mm. Og jeg var bare sådan helt... jeg følte mig som sådan en lille dreng igen i 92. Ja, det var fodbold. Nej, det var helt vildt. Og han var vildeste, var, så han kom over og siger, hej Chris! Som om man, uden at præsentere mig, det var sådan lidt vanvittigt. Det, der var sådan lidt, wow. Ja, det kan jeg godt forstå. Det var simpelthen sådan lidt. Men altså, ja. Det tror jeg var sådan lidt, hvis det ikke var ben, jeg skulle stå på. Hvem ville gøre din halvanden meter lange ben helt shaky nu? Altså, hvem, der kom ind ad døren lige nu, hvem ville så kunne påvirke dig nok til, at du ikke engang kunne sige hej? Robert Schneider. Det tror jeg ikke, der er nogen længere. Jeg tror, man har, efter med så mange kendte, nej. Jeg har forkendt det. Så gå. Nej, men jeg tror bare, efter man har mødt en masse mennesker, som man har set op til, og som man har set i medierne og sådan noget, så tror jeg bare, at man får et det der, at jeg vil ikke sige, at man ikke er mindre begejstret, men du ser dem også bare som normale mennesker. Normale mennesker er også forkert. Men du ser dem bare som alle mulige andre. En er også nyser og går på toilettet. Og... Ja, lige præcis. Altså, lige præcis. Du fjerner det. Det er jo bare almindelige mennesker. Det er bare almindelige mennesker, ligesom os andre. Det er det, man præcis. Skal huske. Og det tror jeg, det er nok blevet med om rigtig mange gange, ved at mødt nogen, som jeg vil ikke sige kendte, men som folk ved, man er. Ikke? Det vil jeg godt give dig ret i. Det tror jeg heller ikke, jeg har nogen rigtige i dag, som vil tænke sådan på den måde. Jo, du er kendt, og man tit, når man møder sådan nogen, så tænker man bare sådan, hey, der kender jeg sgu da. Ja, men tænker bare, mine bedste venner, vi har mødt, og jeg har kendt dig længe. Så kommer sådan en tanke, nej, det gør vi måske ikke lige helt, men hej alligevel. Men dengang jeg blev første gang, det var en DJ, jeg mødte til Skanderborg, hvor jeg var backstage. Det var en herr Martin Garrix, hvor jeg blev sådan helt, hello. Så det var, men det tror jeg også den eneste gang, hvor jeg sådan har prøvet det, ud over Chris. Men han var sgu så nede på jorden, så jeg tænkte, oh fuck, han er sgu meget fin, ikke? Jeg var ikke kendt dengang. Nå, det sagde han til mig. Ja, det var bare noget, jeg sagde. Og du troede bare på det? Ja, ja. Du blev da bare fast med det samme. Ja, han var 2 meter høj, han kom ind i min lejlighed, og tænkte, jeg må hellere høre efter, hvad han siger. 2 meter 18. 2 meter 18. Tak. Også 2 meter, men vi har vores egen klub. Okay. Ja. Tobi? Jamen altså, som sagt, så kan jeg jo godt forbinde jer, eller... forevig mig med lidt det, som dig og Chris siger med, at når man har mødt kendte personer sådan flere forskellige steder, altså så man sådan mere rolig omkring det, fordi at de er bare mennesker ligesom os andre, og det hele går egentlig bare meget nemmere, hvis man bare er stille og rolig og er sig selv og opfører sig normalt. Ja, jeg synes sagt, men det er under, de ikke lukker en ind, når man står, hey, kom her, kan ikke få en fede, hallo, men, Jeg så kaster boxershorts op på scenen.
Kom i! Jeg ved ikke, om jeg lige sådan... Jeg synes aldrig sådan, jeg har haft den der med starstruckhed. Altså, jeg har bare sådan kigget på dem som almindelige mennesker, men jeg, hvis jeg skal så sige, hvor jeg lige sådan fik en lille snært starstruck, så er det til Skive Festival her sidste gang, hvor Kim Larsen han spillede, hvor jeg var ude backstage, hvor han kommer trædende ud af bussen, og Thomas, min daværende chef, beder mig om at give ham hans yndlingsportvin, fordi så bliver han glad. Jeg har aldrig mødt Kim Larsen før, og nu har jeg... Kim Larsen er noget, man har vokset op med, ja. Og min far har hørt Kim Larsen rigtig meget, og jeg kan også altid godt kunne lide Kim Larsen, så det der lige sådan lige pludselig at stå mand til mand over for ham og lige at udveksle lidt ord, og det var sgu, der blev jeg sgu så en lille smule. Ja. Men ellers så er jeg sgu sådan meget rolig omkring det, synes jeg, når jeg er sammen med kendte personer. Jamen jeg tror ikke, det handler så meget om kendte personer eller ej. Det var i hvert fald ikke, jeg tror ikke, det er sådan et spørgsmål, det er tiltænkt. Jeg tror, det er mere om det der med, jamen, har man nu haft et eller andet idol, eller har man haft et eller andet, man har sat på et pedestal, som ikke er, altså, som I så siger, man kan have brudt ned. Men jeg kan da huske i 2009, da jeg var over på The Paul og Spies over i København over i Tivoli. Det starter helt tilbage til, da jeg var kokkelev ved Patrice ude oppe i Høj. Så får jeg en bog, som jeg skal rydde op på lager, og så ligger der en bog. Det er så den, der hedder Madjournalen af Paul Cunningham. Og det er den første kogebog, jeg sådan åbner, hvor jeg bare bliver totalt tændt på den måde, tingene bliver gjort på, og smagene og ingredienserne osv. Så jeg begyndte jo at studere Paul Cunningham meget, og hvad han havde lavet, og hvor ting kom fra, altså noget, hvor hans filosofi var omkring mad og sådan nogle ting. Og så endelig så efter en 3-4 år, så skulle jeg så derover og spise. Og var totalt excited og mega spændt, og vi havde været på Nim Herman før ved Thomas Herman og spise, og det har været fantastisk. Og så skriver jeg så på Facebook, det var dengang Facebook lige var startet, så skriver jeg så, at fremragende frokost på Herman, nu glæder jeg mig til The Paul i morgen. Og min daværende kæreste er, vi kommer så ind i Tivoli, og vi går lidt rundt, og vi kommer så hen, nu skal vi hen til restauranten, ikke? Og jeg kan godt mærke, at jeg er bare spændt, hold kæft, det her det bliver bare stort. Ikke? Så ude for en døren, så står han. Så står han bare og venter på mig. Og så siger han... velkommen til, du må være Anders. Og så, what the fuck. Du ved, jeg har bare sådan helt. Og min hånd der, du ved, sådan helt fedt. Der kommer op der, du ved. Og jeg var sådan helt, du ved. Altså, jeg havde ikke regnet med, at jeg hverken skulle snakke eller se ham, eller noget som helst. Det har jeg slet ikke regnet med. Og jeg var jo kokkelev dengang, og utrolig sådan lidt påvirkelig i forhold til, du ved, hvad man ligesom gerne ville og sådan noget. Og på det her tidspunkt, der var jeg jo ikke trænet i at have med celebrities at gøre, ligesom man er nu, når man er restauratør, så ser man jo mange forskellige mennesker. Så jeg var helt, jeg var helt starstruck. Kommer så ind, han fører os hen til bord og sådan noget. Og det er så fordi, at han har på en eller anden måde fået at vide, at jeg har skrevet det her på Facebook. På en eller anden måde. Han har fulgt mig, jeg har fulgt et eller andet. Jeg ved ikke, hvordan det helt fungerede dengang. Og så sad vi så og spiste, og jeg kan huske, der var en ret. Jeg var så excited over, jeg nåede ikke at tage billeder af den. Jeg tabte min telefon, mens jeg ville tage billeder af retten. Det var kyllingeskin, altså sådan en bouillon, han havde lavet. Og jeg tabte så min telefon, og batteriet faldt ud af den. Det var dengang, de kunne det. Og så valgte jeg at lade den ligge, fordi jeg ville spise retten, mens det var varm og sådan noget. Og når min daværende kæreste gik på toilet, så kom han ned og satte sig med mig, Paul, og så sad vi og snakkede. Og jeg husker rigtig mange retterne rigtig tydeligt. Den aften, men for mig der, det var helt exceptionelt. Det der med, at han stod ude og tog imod mig, det var helt vanvittigt. Og så havde jeg så mødt ham et par gange og snakket med ham siden, ikke? Men dengang der, det var helt vanvittigt. Men altså, jeg tror sådan, din helt almindelige kendte ville heller ikke påvirke mig i dag. Men nu for eksempel, hvis Eminem han kom ind ad døren der, så ville jeg ikke vide, hvad jeg skulle sige til. Ikke fordi jeg er kæmpe Eminem-idol, men altså selvfølgelig Kim Larsen og alle mulige andre, der tror jeg godt, at jeg ved, at det er sådan det menneske, ikke? Men jeg tror, når vi er oppe på de der superstars der, hvor man er sådan, hvad skal man snakke med Eminem om? Altså, hvad skal man... Hvad er det livret? Hvis han bare kommer og siger, jeg ligger lige en time her på legekammerater. Kan du godt lide beluga-kaviar? Altså, så tror jeg sgu, jeg vil blive sådan lidt... Altså, mest for hvad han har gjort, tror jeg ikke så meget ham. Fordi han er selvfølgelig bare en helt almindelig dude. Det kan jeg godt regne ud. Men du sidder stadigvæk med en fucking levende legende. Ja. Altså, på en eller anden måde, ikke?
Og igen, hvis nu for eksempel det var Sylvester Stallone, der kom, ikke? Som jeg er langt større idol for mig, end Eminem er, så ville jeg ikke have noget problem med at snakke med ham, for jeg ved faktisk så meget om ham, jeg tror faktisk, jeg kunne snakke med ham. Altså. Du ville sidde som Toby og forklare, hvad han egentlig kunne, og hvad ja, han lavede. Nej, det var ikke det år, du lavede den film. Ej, jeg vil sige, Paul Cunningham, det var stort. Det var også rigtig stort at møde Rasmus Kofod, da jeg var på Geranium her i januar. Men det var netop, fordi han bare er, som han er. Fordi der er to køkkener på Geranium. Der er deres servicekøkken, og så er der deres testkøkken, som så nu er blevet lavet til en vegetarrestaurant. Så de har faktisk to restauranter deroppe. Men når man så er færdig, eller på et eller andet tidspunkt i sin middag, så får man en rundtur af hele butikken. Og der kom vi så ind i det der testkøkken, hvor han bare står og tester noget mad. Og lillemor, hun står og snakker med tjener, og så spørger jeg ham bare, hvad han står og laver. Fordi det er jo kok og kok imellem. Vi vidste godt, hvem hinanden var, du ved. Ikke? Men jamen, jeg står og arbejder med det her, jeg tænker det og det. Og sådan, og super spændende bare at se ham stå der i en hvid t-shirt og bare træne lidt. Altså det synes jeg sgu egentlig også var meget fedt. Men igen, der er man ja, lidt mere... Kan man snakke lidt bedre med mennesker. Ikke? Men jeg vil sige, The Paul, da han stadig var over i København der, det var sgu... det var stort. Ja. Den lille kokkeelev der er sgu ikke meget fanden i voldskab over mig lige der. Godt spørgsmål. Godt spørgsmål. Ja, det er godt spørgsmål. Ja. Igen, det er Hvide Peter. Så har han sådan klassisk Hvide Peter spørgsmål. Hvad er jeres yndlings Disney-figur? Det ved jeg ikke, om vi skal jeg bruge siger hurtigt Timon og Pumba. Dem kan jeg godt lide. Dem kan du ikke lide? Dem kan jeg godt lide. Nå, det må okay. Makuna Matata. Genie, han er sgu også meget sjov. Ja, den kan jeg også godt være med på, hvis det var. Ah, men vi snakker stadig, det er stadig Robin Williams og ikke Will Smith, ikke? Åh oh, jo. Oh, good old. Good old. Nej. Jeg har ikke set den nye, jeg lader det. Nej, lad være med det. Jeg har heller ikke lyst. Lad være med det. Jeg har heller ikke lyst til at se den nye Lion King og Beauty and the Beast. Alle dem, der er de her filmatiserede, de er sikkert meget gode, men de skal bare ikke tage noget fra The Original. Og det tror jeg godt, de kan gøre for ja, mig. Ja, skal selvfølgelig også lige... En rigtig fed Disney-film, jeg stadigvæk kunne vende tilbage til, hvis jeg skulle se den tegn. Så tror jeg godt, du kunne se Robin Hood, synes jeg var fed. Den helt gamle med... Ja, den helt gamle med Sherwood-skøven, der hvor du... Ja. Der er den der fløjtesang, der er mange, der har parten som ringtone på, det, ja, på deres mobil, lige præcis. Den var fed. Ja, det var... Det synes for mig, der det var en konge-Disney-film. Men Vindens Farver fra Pocahontas, ikke? Den kan du synge. Den kan du synge. Men der kommer... Der kommer en særskilt video. 3, 2, 1... Det er fandme musik. Især med Simone fra det gamle scene af din, eller hvad det hedder, 14 år gammel. Kæft, hun rocker den, mand. Link nedenunder. Jeg skriver det lige. Har du... Nå, det er ikke den. Ja, præcis. Det holder fandme jeg mig. Det er en stjerne nat. Jeg ved ikke, hvad min yndlings er. Jeg bliver tit... der er folk, der siger, jeg minder om... hvad hedder han? Fanden hedder han? Men det er ikke Disney. Det er ikke Disney. Superman, ja, Superman er jo faktisk ejet af Disney i dag, ikke? Så giraffen det kunne godt være Superman. Nej, eller giraffen fra Madagaskar. Nej, Macho Man. Macho Man, men det er ikke Disney. Nej, det er Pixar. Macho Man. Det er fra Megamind, ikke? Ja, jo, lige præcis. Ja, nu... Men det er nok Disney. Nej, hvorfor er det, du altid siger, at nogen siger, at du minder om nogen, der er totalt chiseled og ser godt ud med langt blond hår? Og... eller også, hvad hedder han? Baston? Eller hvad hedder han? Baston? Nej, Chris, han er Hercules hvide hest der. Gaston? Gaston fra... Gaston. Slår som Gaston, ryger bong som Gaston. Åh, ja, jeg så den aldrig på dansk. Men er det vel så har du også set den på tysk? Ja. Det tror jeg, det er... Men hvor den har haft traumer som barn med alle de der tysk Disney-film. Jeg kan i hvert fald sige, at jeg har set mange film, der var tysk synkroniseret. Jeg var helt vild med det. Det har vi andre også, men det var ikke tegnefilm. Jeg var helt... efter klokken 12. TV 1000. I kan ikke mere. Okay, wow. Jeg så faktisk de hinser ser jeg godt mok derovre. Jeg var helt vild med de der. Hvad fanden var det her? De der to små mus. Der var sådan detektiver. Bernard og Bianca. Ja, lige præcis. Der var yngre. Og så var der den der kæmpe albatros, de fløj på. Luftens Helte, det var også dope. Ja, det var også mega dope. Men det var da ikke den Disney, var det? Jo. Det var bare Disney's show. Det var jo, det var Baloo. Ja, men det var ikke en film, ja. Ja, det var ja, Djungleboom, Baloo. Det var sådan en halv 20. Bum, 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 bum. Let's go. Ja, jeg beder min... Så en klasik den her gang. Skal vi have en... Lad os få en klasik.
Bliver vi ikke demonetized med alt det musik? Nej, fordi at det er cover nu, hvor vi sidder og synger. Det er ikke originalis. Er det 6 sekunder, du må spille? Det er fint, det er også ikke det, vi kan sange. Jeg tror faktisk, det er mere. Ja, vi må spille, men jeg tror også, at vi kan spille mere, faktisk. Skal vi ikke bare prøve? Jo, vi har penge nok til at købe undvære, og det bliver demonetized. Vi sælger bare en af etagerne. Robert fik jo at vide, at han ikke måtte lægge linket op. Eller hvad var det, du ikke måtte lægge op sidst? Nå, nej, men det var ikke noget derfra. Det var fordi, der var også en musikvideo til min nye single. Så fik jeg en fin mail fra YouTube. Vi demonetizer lige din musikvideo, for den har du ikke rettigheder til. Det er Robert Schneider, der har rettigheder til den her. Jeg er Robert Schneider for helvede. Og så sådan, kigge lidt og tænke sådan. Hvordan flækker de den, det forstår jeg? Nej, men det er fordi, jeg har jo nogen, som der smider det ud til alle de steder. Så det er dem, der sørger for at trække pengene ind, og så give mig dem. Så jeg ikke selv skal gennem altså, YouTube. Er så, rockerforretning. Ja, så HR'en de, eller hvem det nu ender på den anden side. YouTube HR'en, og de var ude efter mig. Yes. Fuck dig, fordi det er dem, der samler ind, som jeg så får. Så det er klart, hvis men din bror hedder jo Robert Schneider. Ja, ja. Men det er jo fuldstændig ligegyldigt. Fordi, nå, okay. Fordi det er dem, der har licensen til at udgive den på YouTube. Okay. Så... Men er der virkelig så mange, der ser den? Ja, min video. Helt vildt. Jeg synes jo især i slutningen af videoen, der hvor DJ Chef han står og spænder plader inde i et køkken. Det ja. Synes jeg, det holder. Det er desværre lidt kort, men det fungerer. Ja. Jamen det kan være, at vi skal turnere noget mere med det. Ja, forresten, hvordan var det, du fik billetter til det der Ultra forresten? Det var dig. Nå, ja, det var... Eller, det var faktisk, ikke. Det var faktisk ikke dig, men det var ja, de... Jeg fik billetterne. Men hvis du gerne vil have det... Og at vide det, jamen så er din date, der arrangeret, at jeg kunne komme derover. Ja. Det er ikke alt, som Tobias og jeg vil få lov at være med i, når det kommer til Robert og Chris. Vi aner faktisk ikke, hvad fuck de snakker om. Nå, jeg ved godt, hvad Ultra det er for noget. Jeg ved godt, hvad det er, de snakker om. Jeg ved også, hvad det er for noget. Din tid. Det var før din tid, chef. Jeg ved også, hvad det er for noget. Men jeg tænker, nu har alle haft det travlt med at livestream på krigsskibe og både. Vi har faktisk lavet et livestream, mens der rent faktisk nogen, der står og laver noget lækker mad i et køkken. Nej, jeg laver ikke mad med. Du er fandme være det nye. Jeg laver ikke mad med. Robert snakker faktisk. Hvad laver du så? Jeg laver det der zone noget, som de andre også ved hvad. Zone noget? Ja, hvad var det lige snakker om? Sandlolly. Nej. Ultra. Ja, Ultra. Jeg ved, hvad Ultra er. Ja, Ultra, det er en festival for MDA. En elektronisk dance festival i Miami. Hold nu kæft, det er en ecstasy fest. Sig nu bare, som det er. En hvad for en fest? Ja, præcis. Okay. Bare spil dum. Hvem var du? Vi mangler stadig dig med Disney, gør vi ikke? Jo. Han sagde ikke Pocahontas. Jo, vi mangler. Nej, han sagde ikke Pocahontas. Han sagde det der med en stjernenat. Jamen, det er nok Maui fra Moana, tror jeg. Hvem er det? Præcis. The Rock? Er det The Rock, eller hvad? Det her det er noget, det kun de inkarnerede, de ved. Inkarnerede Disney-fans. Alle sammen. Kan du seriøst det? Vi skulle have set Moana igen i går, men... vi har den så kun på dansk på vores Plex. Så de første 6 minutter så kan vi holde til at se det. Så kom den første sang på dansk til altså, Afrika. Undskyld, du har den på engelsk på din Plex, hvis du kigger efter. Nej, jo, du skal skifte. Jeg har den på dansk, det er den forkerte Plex jeg kigger på. Ja, så det er fordi jeg har flere der har. Man kan skifte lydspor på filmen, hvis de har. Jamen, det ved jeg ikke noget om. Jeg ved bare hvad det der ozone det er, det der de snakkede om. Ja, det ved jeg godt hvad. Ultra, jeg ved godt hvad Ultra er. Hvad siger du jeg snakker om? Kommer der en grill i en Ultra så? En mad. En grillin ultra. Ja. Det er jo fordi, nu vi snakker om live streaming DJ sets. Eller live streaming. Minder mig faktisk DJ's. Om, at Don han har faktisk skrevet til mig i dag, om vi snart skal sende det her live. Så hvis I synes, vi skal prøve at sende det her live, så skriv ned under. Hvad ja. Vil du ved at sige? Nej, men Robert snakker faktisk om at lave DJ set. Det er nemlig det, jeg sidder og venter på. Hvad snakker? Nå, det ja. Det er old school. Ja. Du føler sgu aldrig her rigtig helt med. Altså, Sunlolly er jo bare et rigtig godt eksempel på, at du aldrig sådan helt... Jeg var klar over min næste single kommenterede... Kan du lige tælle dig på mikrofonen? Den kommenterede hedder Sunlolly. Nej, men det er jo fint volumen, for jeg snakker højere nok. Den hedder Sunbobby. Det hedder Sunbobby. Sunlolly. Jamen, Robert har jo lavet DJ-set. Nej, men jeg lavede et fra The Good Old Classic Days, hvor vi... På Ultra, dengang hvor vi var til Ultra. Ja, dengang vi var til Ultra. Nej, det er sådan 12-13? Ja, 2012-13. Kan vi ikke bare lige, hvor DJ's ude i verden, kan I ikke bare lige smide en lille The Root Sandstorm ind en gang imellem? Bare lige for, der. At os, der godt kan lide musik, vi får noget med noget kvalitet i stedet for det altid. Det kunne godt tænkes, der kom sådan en version. Bare lige en...
Det er lidt den, det er lidt den stil, han overvejer at lave det. Ja, det kunne være sjovt. Men ude ved poolen, altså, så kunne du eventuelt lave de der burgers, der jeg ikke fik lov til at smage over, ikke? Men så var vi livestreamer, hvor vi hygger. Var du ikke med til burgerne med mig? Nej. Chris, for helvede, så jeg skulle montere ham. Jeg tror, vi havde en aftale. Jeg fik en burger i går, men den var eneste... Var det Wops? Nej, det var ikke en Wops. Der var for langt. Der var nede fra Højbjerg Grillen. En cheeseburger. Men det eneste, jeg bare havde i hovedet, det var faktisk bare den der dobbelt. Hvorfor var der ikke nogen svar på mine, udover Robert, der svarede på mine snaps lørdag morgen? Det gjorde jeg sgu da også, da du lavede de der fire kæmpe burger til dig selv. Og så spørger jeg, får du gæster? Nej. Der havde jeg så gået 2 kilometer fra min kontor, fordi Burger King var lukket. Det var fandme en lang tur, du var på vej hjem på der om morgenen. Fy for satan. Puha. Så næste gang, hvis du skal låne til en taxi, så er det bare til. Jeg kan godt huske, det var den vilde. Du trængte til at gå. Jeg trængte hele vejen ind til Burger King. Juhu, Robert, fuck dig og alt muligt. Så Robert, den er faktisk først åben klokken 11. Så Chris, han kommer et halvt minut efter. Fuck, den er først åben klokken 11. Det var fucking lort. Jeg var prøv at have glædet mig så meget. Der var ingen Wops. Jeg havde glædet mig så meget til Wops. Men jeg havde også regnet den ud. Sådan, hvad er Wops? Skal vi have en Wops? Ja, hvad er Wops? Kommer du hen? Hvad kommer du lidt forbi? Jeg giver en Wops. Hvis du kommer forbi, giver mig en lift hjem. Og det var sådan, okay. Du kan bare spørge, jeg er klar. Jeg kan se, at du er i Viby, og den er meget tidlig om morgenen. Burger King har ikke åben. Nej, ellers tak. Og jeg er stadig gavstig. Alle ved sgu da også, at dagen efter Robert, han har fået mere end 2 genstande, så kan han ikke nå de første 12 timer i døgnet. Det er så faktisk rigtigt. Robert, han har tømmermænd hard. Nej. En af vores fælles ven har tømmermænd hard. Ham der er fra Nordjylland, han er fucking tømmermænd. Jeg magter bare ikke noget. Det er vel også tømmermænd. Nej, tømmermænd, så har du det skidt. Det vil jeg også sige. Nå, okay. Tømmermænd, så har du det skidt. Okay. Jeg er bare træt. Jeg har nogle, altså jeg vil sige, efter jeg er blevet 40. Så er han rigtig træt. Så er jeg også rigtig træt. Men hvis man har været rigtig i byen med nogle venner fra Nordjylland og vores fælles bekendte. Ja, hvis man tager sådan en rigtig, all-nighter-tur der, som man kunne før corona, så vil jeg sige, så er det sådan noget med, hvis vi var ude lørdag, så kunne jeg ikke noget. Så tømmerne, vi var først væk sådan mandag morgen klokken 4. Nu vil jeg faktisk også lige komme med en lille indspark. Fordi det var ikke en all-nighter, du lavede fredag. Nej, jeg tog tidligere. Nej, det var det. Og du var færdig hele lørdag. Nej, og Robert lavede en all-nighter sammen. Sammen med Ask. Der faldt i søvn til sidst. På sofaen. Om, herude eller hvad? Ja. Og mig og Tobi, der sad og sang sammen. Ja, det så jeg godt. Og lavede snaps med, vi sang. Vi lavede en snap. Sound of silence. Punto. Jamen. Det var hyggeligt. Jeg var her også. Det var du nemlig. Det var skide hyggeligt. Jeg kom lige forbi. Det var rigtig hyggeligt. Det gik jeg. Du var lige ved at gå 3-4 gange. I protest. Jamen, lort og selskab. Jamen, det er sådan, det er jo. Der er bare nogen, de snakker for meget. Jeg kommer for at høre Solisik. Jeg får lov at høre det en gang. Kommer til release party på et nummer. Man kommer for at støtte sin homeboy. Så hører man det en gang. 5 timer senere. Vi havde spillet det. Det er fordi, vi er nogen, der har et job. Ja. Det er ikke nogen af os. Det er Tobias. Prøv at alt under 40 timer. Nej, jeg laver ikke noget lige for tiden, det ved du. Nå, sorry. I dag, jeg laver ikke noget. Så er der ikke nogen af os, der har et job, eller? Nej, hvis du ikke laver noget, hvorfor så ikke skrive noget? Jeg er blevet træt af at skrive så meget. Er du klar, hvor meget Snapchat det bruger strøm? Jeg ved det ikke, fordi på min nye iPhone 11 Pro, der holder opladningstiden i helt op til 4 dage, så er der blevet sponsoreret af Apple. Undskyld mig hvad? 4 dage? Ja, 4 dage. Fuck, du bruger den lidt. Det er fordi, jeg ikke bruger den til at se porno med i klamme svin. Nej, det gør jeg heller ikke. Hold din kæft. Det der kommer, det bliver skiftet i 14 dage, og det er ikke fordi, du taber. Så kigger du på den, når du er fri, eller hvad? Jeg synes, du skal prøve at snakke med hende om, så du ikke får en kniv mellem øjnene. Jeg skal passe på med lille mor. Jeg synes, den fik en lige pludselig lille twist. Men jeg ved heller ikke, hvorfor Tobi, han skal altid trække den der hen. Du skal ikke tænke på min dame. Wow. Det gør jeg skam heller ikke. Hvorfor tænker du på hans dame nu? Det er dig, der sidder og twister tingene nu. Var der flere spørgsmål? Nej. Du kom ud på det sidste spørgsmål. Havde Hvide Peter ikke flere spørgsmål, siger du? Nej, Tobias, det har han ikke. Det var sgu da ikke noget, han tør at sige i hvert fald. Nej, jeg er målløs. Jeg melder pas. Næste. Skal vi snakke politik? Nej. Okay, fanden. Nå, men tak for... Nå, men jeg har da set, at der kommer åbenbart masser af penge til danskerne. Ja, vi skal åbenbart have... Feriepenge og en skattefri... Sommerferie-check og alt muligt. Vi skal bare fyre den af. Det er regeringen, der åbenbart ved at finde ud af, at de der indfrosset feriepenge, dem vil de så udbetale. Om det bliver 100% eller 50%, det finder de så ud af nu her, det er de i gang med. Plus at de synes, at der er nogle danskere,
de skriver så godt nok dem, der ikke er så højt lønnet. Det er så, også jo. Nej, Chris, det er dig. Ja, det er mig. De får en sommercheck på 10.000 eller sådan noget. Så der er, ingen undskyldning for ikke at komme ned på grillen og fyre den af. Og, ja, og så var der også om, at med fradrag, ligesom der er håndværkerfradrag, at nu vil det også gøre det med til os privat, at når de bruger på restauranter og hoteller. Det de snakkede om en del gange, sådan, også før corona. Jeg tror, det er svært at finde ud af, hvordan modellen den skal være. Det tror jeg også. Men det kunne være en fin model, fordi det er noget, de vil gøre for, at folk de kommer ud og begynder at bruge penge igen. Så var der godt nok nogle politikere, der også skrev, at jamen, de kan se, at folk er begyndt at bruge penge igen, så jeg vil gerne bede om at lige holde lidt igen, så vi kan få nogle af de her penge bare her. Bare lige trække lidt i tøjlerne, bare en lille smule. Men altså, Tyskland og Norge og sådan nogle har altså sat deres moms voldsomt ned på restauranter og hoteller for eksempel. Ja. Tror det er 5-6% moms, der kun er nede på, i Tyskland på hoteller og restauranter nu. Yeah. Det er da en væsentlig forskel i forhold til, det må man skal sige. Fuld smad. Hver eneste aften, når jeg åbner. Hver eneste aften. Frokost og ekstra dage, hvor vi har lukket, hvor vi har selskaber. Folk, der gerne vil ud. Barnedåber om søndagen, selvfølgelig under 10. Og, jamen, har de ikke hævet det til? Nu har de, men altså, hvad vi har. Altså, ah, ja. Jeg kan jo kun snakke om det, vi har haft. Selvfølgelig. Kæmpe efterspørgsel på jamen på alt sådan set. Vi har, i stedet for at sætte prisen op, så har vi lavet nogle ekstra retter, man kan tilkøbe, på den måde ligesom at booste omsætningen, ved at vi jo nogle gange bliver nødt til at fjerne et bord i restauranten. Ja. Men altså modsat, caféerne, der sætter tingene 20 kroner op, eller restauranterne, der tager 15 kroner for et eller andet coronagebyr, jamen så får folk jo faktisk noget for det. Ligesom vi snakker om for et par afsnit siden, det der med, jamen burgeren koster 20 kroner mere end før corona, men hvad er det? Hvad får vi for de 20 kroner? Så det, vi har gjort, det er, vi simpelthen lavet en ret. Meter mere omkring det, hvor det kan sidde fra. vi har simpelthen lavet nogle retter og taget nogle tiltag, som folk de så kan vælge at købe til en mere pris, og så på den måde booste. Så altså, vi kører derudad. Nu er jeg meget interesseret i at høre, for det er ikke så meget hørt om. Hvordan går det med min pizza? Din pizza? Jamen, som der jeg har, ikke har lavet eller haft en del af. Jeg kunne der smake. Har vi desværre begået en kæmpe fejl. En fejl 40 fra min side. Da vi var nede og få taget billeder af vores fotograf, som vi lige fik i dag, at vi simpelthen glemte at lave den til fotoshootet. Ja, men pizza, det er ikke... Men den er ikke akkordet. Ligesom, nej. Pizza, det er ligesom, det er ligesom hende der pigen, som du er sammen med, men ikke rigtig vist fortæller vennerne om. Det er ikke en kønste, men det er bare, du ved bare, det er... Hvad havde du på din pizza i går, da? Skinkeost. jeg vil sige, at pizzaretten er noget af det fedeste, jeg synes, vi har lavet. Populær. Ja, folk er helt vilde med den. Fedt. Altså, det er kun lillemor, der synes, at skal bestik på, men vi anbefaler alle sammen at spise det med fingrene. Men det er meget simpelt. Det er egentlig en form for pizzadej, vi laver, hvor vi har lavet tre oste, vi selv har lavet, med trøffel og rosmarin og så videre, og så sidder man simpelthen og spiser en slice pizza. Hey, du skal da ikke give opskriften, ikke? Det gør jeg heller ikke. Kan du lave ost? Ja. Kan du lave Anders' sæson, ikke? Ja. Ost? Det tror jeg ikke. Det tror jeg heller ikke, du kan. Kan jeg i hvert fald ikke. Det er en nakost. Du kan. Det er noget helt andet, du snakker, tror jeg. Kan jo knap bare tage tøj på, der matcher, altså. Så vi... men der har jeg lige aftalt med min fotograf, at næste gang han har et job i Aarhus, så kommer han lige og tager et billede af den. Men kom ned og få den, plus at vi serverer den også til frokost fredag og lørdag. Jeg havde egentlig lyst til det. Kan man få den som et stort familiepizzastørrelse også? Nej, virkelig. Altså, kan jeg få den ud af huset? Kan jeg få den? Du ved om nogen, hvor lille vores ovn faktisk er. Det ved jeg godt. Nej, det kan vi. Har du fået et nyt job? Skal du være pizzaudbringer? Nede på Grelin? Prøv at høre. Jeg er Grelins svar på Just Eat. Bare spørg Anders. Jeg har flere gange leveret Grelin-mad for Anders. Men ellers så går det fint. Og nede i Horsens også, der buller det kraftstemmer derudad. Nu er alle virksomhederne op at køre. Har de åbnet Steakhouse? Steakhouse er også op at køre. Granbar er op at køre. Café Gran er op at køre. Vi skal ned og have en Tomahawk. Det skal vi da. Tomahawk. Ja, det kører. Og så vi arbejder på nogle nye projekter og nogle nye idéer her over sommeren, som også bliver pisse fede. Men altså, det er vanvittigt i Horsens. Altså, det er vanvittigt. For det første, kvaliteten af det, der bliver lavet dernede, det er jo ikke noget en standard, jeg har sat, men kvaliteten af det mad, der bliver lavet dernede, kontra hvad man ser i Aarhus, er slet ikke sammenlignelig. Altså slet ikke sammenlignelig. Og der er også fuld hus og sådan ting? Jamen, de kører sådan mandag aften, som det er i aften, jamen der har de måske mellem 120 og 160 gæster om aftenen. Hold da kæft. Det var perfekt.
Og kvaliteten af, jamen, jeg er simpelthen imponeret. Jeg er decideret imponeret. Er det så, vores næste restaurant ud for lugt? Ja, det kunne det godt være. Det kunne det godt tænkes. Altså, og det er ikke bare fordi, det lige er dem, og nu arbejder for dem, fordi igen, det er ikke mig, der har sat standarden. Nej, det var heller ikke, det har vi andre steder jo heller ikke været, kan man sige. Men det der med at se dem arbejde med råvarerne, se dem stå og grille kylling, hver gang folk skal have en nachos, i stedet for, altså, at det er en eller anden pose, en café har, man smider oven på sin nachos og smider mikroven. De har ikke engang mikroven, alt bliver grillet under salamander, alle bøfferne bliver stegt op for rå, der er ikke nogen, der er vakuum, et eller andet, putte i et eller andet kondom og putte i vand, så det bare skal have grillmærker. Alt hvad de står og laver, det laver de bare fra starten af. Robrødet får de fra en lokal bager til deres smørbrød. Pålægget laver de selv. Det er meget imponerende, når man tænker på, hvor meget de kører. Men de har også meget personale på. Ja, ja. Altså, der er meget personale på Grand, fordi at det er den standard, de gerne vil have. Og på Mør, jamen, altså, der er bare nogle rigtig passionerede kokke, der, hvor ikke kun kødretterne er vigtige, men også den smagen af Mør, som vi har som blev sat op dengang, hvor man, som egentlig er en femretters menu med vin, jamen altså, der får du sgu noget for pengene. Den koster 1000 kroner, ikke? Velkomstdrinks og snacks. For snacks i fem serveringer, eller fem forskellige snacks. Og så får du fem retter med vin for 1000 kroner. Og det er ordentligt kvali mad, ting de står og laver derinde. Køkkenchefen Sebastian er super dygtig. Så, altså, det kører i Horsens. Det er dejligt. Hvem er ude ved, Tobi? Kan I mærke, at I går op igen, eller hvordan ser det ud der? Nej, altså, vi for det første plejer sommeren at være stille i vores branche. Ja, og den er så bare endnu mere stille nu, end den plejer at være. Så I er meget rørt af den? Vi er meget rørt af det lige nu, ja. Det er vi. Ja, det er du også, det ved jeg da. jeg er mega berørt. Men jeg synes det også, at vi skal ud og prøve løvebruder ude i Repark ude i Morten også. Det tænker jeg da. Ja. Jeg har ikke, jeg har så heller ikke kigget, men jeg ved slet ikke, hvad de laver. Det ved jeg heller ikke, men lad os det prøve. De skyder vel en graf, eller jeg melder. Hvide Peter, han kommer jo fra Øveltoft, så det kunne være, man skulle have spørge ham om. Han har jo arbejdet derude i nogle år. Er det rigtigt? Ja, så, ja, før han, og så kan det være, at vi skulle spørge Repark, så kan det være, at vi skulle have Hvide Peter med som gæst. Det tror jeg, Hvide Peter vil blive glad ved. Ja. Det tror jeg også. Også bare sådan folket derude, alle vores lytter. Se, hvem Hvide Peter er. Lige præcis. LOC's største fan. Nummer 10.000. Nå, men I kan bare snakke videre, for jeg undrer mig over, for den ene kamera ikke gider at blinke mere. Nå, det er jo bare det, som det plejer at være. Det er standard. Det plejer at være. Åh, oh, jeez. Der fik du lige en kæmpe høj hoved. Ja, det er vandtændt. Det er skiltet til den nye restaurant. Jamen, det har jeg set. Jeg har set det, men jeg har bare ikke, jeg har bare ikke lige set menuen. Hvad de laver noget. Det er jo lige meget. Det er jo ikke vigtigt. Ej, det er det faktisk ikke helt. Det er det faktisk ikke. Nej, det er faktisk ikke lige meget. Det er bare udhyg. Prøv at. Når vi er fire sammen, ikke? Prøv at Molskron, de har lige lavet, de har sådan en strand, et eller andet noget, hvor de laver en burger, ikke? De vil lave en burger her til sommer. Det er en Hawaii-burger, med grillet ananas i, og et eller andet mærkeligt noget. Fanden putte ananas i en burger, mand. Det gør Steffen Willandsen fra Molskron. Det lyder sindssygt. Det skal da prøves, det er ikke det, jeg siger, men på noget her, hvis nu han har sagt, der er en greasy motherfucking cheeseburger, så har jeg været der. Så var vi kørt. Det er ret ananas. Så var vi kørt. Men ananas? Ja, men det er ikke bare ananas, når Steffen han laver det, så er det sådan rimelig kringende. Han selv var nede og hente den ud af Hawaii, eller hvad? Det ved jeg sgu ikke. Han henter alle sine andre grøntsager selv. Okay. Det er også godt, hvad. jeg ved ikke, om han har en ananas-pusher ude på Djursland. Ananas-pusher. Men altså, jeg er klar på, jeg er klar på at skal derud. Ja. Ja, også. Ja. Hvad var det ellers, vi snakker om det næste, hvad vi skulle prøve? Jo, så har jeg faktisk spurgt en af mine kokkeelever, Splint. Jeg har kendt ham mange år. Han har sådan en ting for bøf sandwich, a.k.a. bøf sande. Og han siger den bedste bøf sandwich i Aarhus. Og han siger, han har prøvet dem alle sammen. Han siger, den bedste bøf sandwich i byen, det er på klokken. Det er på klokken. Seriøst? Det siger han. Jamen, det må prøve at lyde som totalt overrasket. Nå, nej, men jeg tænker bare, nej, men folk siger jo perlen, eller... Jamen, jeg tænker bare, det er et nyere sted, det er derfor, jeg er overrasket. Ja, kan sige, at de sidste var i fjernsynet for deres bøf sandwich, det var kohalen. Ja. Men vi kan lige høre med drengene, om vi ikke kan komme ned på kokken og lige få noget at spise. Altså sådan en gang bøfsande der, det bøfsande? Ja. Han siger sgu, den holder. Skal da bare lige have fat i Troel, så høre, om vi ikke kan komme ned og spise. Er det ikke ham stadig? Jeg kan have fat i nogen. Vi sparker bare døren ind, og så siger vi, grillen op i den her motherfucker. Double op på den bøf, bitch. Jeg er sikker på. Mere salt på de pomfritter. Vi skal bare lige fire. Mere salt på de pomfritter. Vi er ikke sammen.
Ej, det er kun, når vi vælger sted, jeg er ude at spise, hvor vi så bliver behandlet ekstra godt. Ja, det går. Nu ved du, hvorfor vi bliver behandlet ekstra godt, når du været ind sådan der en halv time før. Uden at sparke til. Igen skud ud til Carsten. Han kommer og hentede mad til ham og fruen klokken 11:30 lørdag nat, eller sådan noget. Der var han færdig. Jeg tror, han blev lidt forvirret af, at mig og Ask, vi kom fræsende og skulle have champagne, mens han skulle hente mad ned ved dig. Vi skal bare til champagne nu! Det kan jeg specielt godt lide. Specielt fordi dagen før var jeg ude og hente fire kasser. Ja. Jamen, den valgte også at hænge ud af nogle damer. Vi får solgt vores party. Han bliver jo rykket, når man du er. Hvad hedder det? Vi skal jo også vi skal jo ned og spise på grillen snart. Ja, det skal vi jo om en måneds tid. En lille måned. Der skal vi jo ned og fejre vores ven. Ja, hvad har du at tilbyde os der? Hvad skal vi have spist der? Kan jeg have gang med at skrive nu? Vi skal lækker, skal vi? Er du meget snakke med? Ja. Vi skal jo ned på grillen og spise om en måneds tid, jo. Har jeg hørt. Ja, det skal vi. Vi skal ned og fejre fødselsdag. Vores fælles ven fra Nordjylland. Vi skal ned og fejre fødselsdag, ja. Er det godt på menuen? Det bliver lækker. Hvad fanden var det der? Så var det den 4. 4. juli. 4. juni, ja. Så er det nok så er det stadig, vi kører. Så skal I have ostepizza. Nej, det ved jeg ikke. Det skal vores ven fra Nordjylland, hvis navn vi ikke nævner, bestemme. Ja. Jeg er så den eneste, der kan finde ud af, at jeg ikke nævner hans navn. Men ja, I andre, I har nævnt. Der er ingen, der ved, hvem men jeg tror, han går faktisk efter, at han gerne vil have mindre retter. Og større personer. Nej, ikke større personer, men det er fordi, han vil ikke have, det kun skal handle om mad. Mindre retter og større personer. Ja, mindre, fanden, altså, det mindre, sammen. Mindre antal. Ja, mindre antal, det er det, mindre antal. Jamen, det kunne de fleste forstå. Altså, mindre antal retter. Og altså, mere champagne, hvis jeg kender ham ret. Lad os bare sige, der er blevet bestilt en flaske, der nok er på størrelse med tåb. Lad os bare til velkomst, lad os bare sige det. Han vil gerne have store flasker. Vi kiggede også på en 15 liters. Han bliver bare så dovent. Det gør det ikke. Det skal ikke med alle de sutter, der skal med til den fest, så når den ikke bliver dårlig. Nej, jeg tror, det bliver en 5-6 retter med noget, selvfølgelig noget champagne, vi starter med, og så noget god mad og vin. Og så fyrer vi op på en bar bagefter. Ja. Halvtrillerbar. Ja, halvtrillerbar. Halvkosterne halvtriller. Bare fyrer den af. Bror, jeg har jo hørt noget helt andet, hvad vi skulle bagefter. Jeg har hørt noget helt... Nå, men så har du hørt forkert. Jeg har på 10'er bar åbenbart. Halvtrillerbar, hvad fanden er det noget pjat? Jeg har hørt, mit hjem det bliver invideret. Nej, det gør det ikke. Nej. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Okay, super. Så, og det var sidste weekend? Nej, det var så sent som i dag. Ja, det er også forkert. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Nej. Det bliver... Så holder de festen dernede. Fedt. Ja. Det bliver sgu da hyggeligt. Det gør det i hvert fald. Det bliver fedt, og noget god mad. Det er længe siden, vi har været nede at spise. Ja, men også bare så stedet er ligesom lukket af for den her fest her, og så... Så er det bare så også... Så det. Ja, så hygger man sig med det. Vi savner fandme også vores madaftener og vores spilaftener, for at sige det helt ærligt. Ja, men det kunne man jo godt, så skal det jo bare ikke være en torsdag. Nej, men så kunne det være en tirsdag eller en onsdag eller andet, ikke? Eller måske onsdag, måske vi der forbereder I vel til torsdag, ikke? Nå, men de forbereder helt fra mandag. Nå, okay. Så det er sådan set lige meget, det er mere jer, der skal på arbejde den aften. Vi kører bare ned til Horsen, så spiller brætspil med dig dernede og spiser. Det kan jo. Det kan også være hyggeligt. Ja, det vil være længe siden. Så kan det være, Robert, han ikke kan spille en plade. Nej, vi skal også, vi skal fame også, vi skal huske, vi skal holde julefrokost i år. Jul? Hvorfor det? Ja, vi skal holde julefrokost. Chefen har sagt, vi skal holde julefrokost. Vi skal holde julefrokost. Men inden du får set dom, så er det julefrokost. Det er ikke engang et halvt år endnu, jo. Skal vi holde, hvad man holde sommerfest? Det har vi holdt. Det har jeg da været. Så jeg har været ude i poolen. Nej, jeg har også været i poolen. Og min sommerfest, jeg var i poolen, jeg fik en halv liter guldbajer, og jeg smagte mor Marias kartoffelsalat. Sommeren er slut for mig. Og du har også fået gulasch i den her sommer. Og slivovich. Jeg mangler stadig for min ribs og burger, så den er ikke helt færdig. Jeg har ikke lovet dig en skide ribs, jeg har lovet dig burger. Mangler du også lovet ribs? Så er det sommerfest. Nej, jeg har sagt, jeg gerne vil lave ribs til jer. Ja, og det er i sommer. Så er det sommerfest. Jamen, sommer, I skulle da invitere. Jeg har ikke nogen grill. Altså, det kan jeg ikke. Det må jeg gør jeg egentlig. Det gør jeg egentlig også. Det kan vi sagtens skifte. Vi skaffer en grill, det er ikke noget problem. Den her weekend. Gæster, jeg håber, I forstår, fordi mine venner, de gør ikke. Jeg blev indkaldt til et møde. Det forstår jeg. Jeg havde ingen muligheder for at komme og lave de burger. Jeg tilbyder så for det første at betale for alle de burger, og jeg tilbyder også at komme og gøre det, men de driller mig med det. Jeg bliver ked af det. Jeg har ikke drillet dig. Jeg sagde også mine venner. Jeg var den første, der skrev. Jeg vil meget gerne lave alt det mad til jer, I vil, drenge. Alt det mad, I vil have, vil jeg gerne lave til Sluk. Men hvad er planen den her weekend? Fordi det skulle være godt. Du skal jo arbejde.
Ja, ja, men det skal han jo ikke om søndag. Chef, han skal til make money money. Make the money money money. Ja, det skal være rigtig godt vand den her søndag. Jeg mener, det skal være godt vand den her weekend. Har det ikke torden været, eller hvad der var? Jeg ringer lige. Du skal ikke ringe, nu stopper du. Det bliver jeg nødt til. Nå, rent lille mor. Søndag, 21 grader. Og 22 grader og regn. Ikke søndag. Skal okay, det er vildt nok, fordi ja, Højbjerg, der har vi der anden forhold til Aarhus. Og lille mor, hun ser nok Beverly Hills. Beverly Hills? Nå. Lad os tage det senere på ugen. Det finder vi ud af. Jeg synes, vi skulle lave en aften, hvor vi alle sammen laver noget mad sammen. Ligesom vi... Det tør jeg ikke. Før, men hvor vi laver et eller andet. Det synes jeg var det synes jeg også super. Det synes jeg var super. Jeg synes, vi skal lave en aften, hvor I laver mad, og så kommer jeg med lidt for lidt drikkevarer. Okay. Det kan vi faktisk godt finde ud af. Altså, jeg gider ikke spise dine steaks. Undskyld mig, du har spist mine steaks. Nej, jeg har taget dit kød og stik dem selv. Det er det samme. Jeg har taget dit kød og stik det for dig. Det. Åh, oh, jeg lavede noget godt i dag. Det tvivler jeg på. Det tvivler jeg også på. Så videre. Ja. Hvad lavede du der? <derfor? laughs> Jeg lavede mad, det smagte faktisk meget godt. Sådan lolly. Hvor sådan lolly ligger mig samme leve længe på? Nej, jeg har taget en steak, og så i stedet for at spise som helt steak, så har jeg skåret den ud i fine skiver, og så lavet tortilla. Og med sådan nogle special crurita. Og med hjemme og lavet guacamole. Vi spiser meget oksekød, jeg tog ikke det. Jeg har ikke spist oksekød flere dage. Har du ikke det? Hvad har du så spist? Det er jeg har lavet pizza, og så lavet burger. Hvad var der i de burger, der du fik? Det var nok okset. Nej, jeg tror faktisk, det var nok okset. Ja, det var nok okset. Jeg ved ikke, hvad skal jeg ellers spise? Nej, ikke noget. Jeg sagde ikke, at du skulle noget andet. Det var egentlig bare et spørgsmål. Ja. Man må heller ikke spise laks. Jo, det må man godt. Bare ikke med flødekartofler. Det er bare ro, du sådan fjerner ting fra ham hele tiden, han bliver forvirret over, hvad han må, hvad han ikke må. Men han kommer også med nogle ting som sonnelolly. Ja, men det jeg bidrager også. Så det vil jeg da sige lige den der sonnelolly. Det kan da være, det kan være sådan en aften, hvor vi lader alle sammen, vi tre laver en ret for cook. Det kunne faktisk være meget fedt. Det kunne være rigtig skov. Jeg vil gerne stå for dessert. Sonnelolly! Der er tray variationer. Nej, det skal være hjemmelavet vaniljeis. Nej, det skal være noget. Ude på hotellet dengang, der lavede vi en trækulør. Vi lavede simpelthen en træfarvet is. Ja, altså en Napoleon, eller hvad fanden det hedder. Ja, det var den. Det var træfarvet is, ja. Mega blære. Og det smagte super godt, og det var med rigtig chokolade, rigtig jordbær. Ja, virkelig lækkert. Ja, så serverede jeg det for nu. Vil du gerne fortælle historien? Jeg vil bare høre, om det var der, du ville hen til. Jeg kan godt høre, du er på vej derhen nu. Nej, du må gerne fortælle. Fortsæt. Vi har 8 minutter, så I kan bare selv finde ud af det. Nej. Det kunne godt være, at det var sjovere, hvis det var en anden end mig selv. Men så serverede jeg det så for nogle gæster. Du serverede det? På restaurant, altså den træfarvede is. Og så kom jeg ned, og så ryddede jeg tallerkenerne for hovedretten, kan jeg huske. Og så gjorde jeg det. Det var fint nok, at jeg hilste på dem, de var søde. Og så fik de så desserten. Og så kom min tjener så ud og sagde, at de ville gerne chef, de synes sgu, det var lidt mærkeligt med den der is. Der. Jeg sagde, hvorfor det? Jamen, de synes det var lidt synd at bare sådan købe en is og smide på, når man nu havde fået så god forret og hovedret. Så hvad fanden snakker du om? Jamen, de sagde jo noget, du havde købt der i Føtex. Ja, nu må du kraftigt med holdet. Og så gik jeg ind og snakkede med dem, og så sagde hende der damen, at hun synes det var synd. Så sagde jeg, jamen, du kan jo se på størrelsen af den, at altså, den er jo større end den. Jamen, hun synes godt, at den smagte ligesom den. Så sagde jeg, det beklager jeg, men det er altså en, vi selv har stået og lavet, og sådan, så synes hun, det var synd, at vi lavede noget, der smagte ligesom noget, der var købt. Og jeg stod bare sådan og tænkte, hun var lidt ældre dame, ikke? Og så sad der så et familie på en 8-9 mand ved siden af, som de sad bare skraldgrinde, ikke? Der til, hvor fanden laver hun. Fordi men, du kunne godt smage, at det smagte bedre. Ja, og du kunne jo se den, fordi den rent fysisk var anderledes. Den var jo sat i en anden form. Nu skal jeg lige sige, der er jo ikke noget galt med træfarvet is. Nej, det er absolut intet galt med træfarvet is. Men det er det, man går efter, så synes jeg, okay. Ja, altså, der er jo ikke galt med det, men altså, det skulle for fanden stadigvæk gerne smage, som om vi selv har stor brugt tid på at lave det. Så er det jo spildet tid. Ja, det vil jeg sige. Så er det jo spildet tid. Så... Ja, det er en god is. Men en god historie. Ja. Ja, en træfarvet is, det synes jeg er en god is. Men altså, Son Bobby, de kan noget. Og så den gamle kæmpe Zambi fra... Simpelthen kan huske, hvad ishuset hedder. Det var også fantastisk. Kæmpe det er en grøn sodavandsis med chokoladetop på, ikke? Ja, ligesom der er nogle... Det hedder den med premiereis, det hedder den champagnebrus. Den havde en helt anden størrelse og meget mere juicy og sådan noget. Er det ikke ligesom Toby, der var nede for gin tonic, der smagte, hvad var det, Københavnerstang og champagnebrus og alt muligt? Ja, hvor fanden var det hen? Nede ved Two Socks nede ved Klostersov. Two Socks? Ja, og det var en tindbar.
Men den er det de gamle... Aldrig hørt om. Hvor fanden ligger den her? Klostertorv. Ja, det er, nu er jeg godt klar over Klostertorv. Der ligger jo ret meget ting på Klostertorv. Ja. Der ligger mange over, for, på modsat side, der hvor ministeriet ligger. Okay. Ja, ligger mellem 7-Eleven og... Nej, undskyld ikke 7-Eleven. Sunset og en vinbar. Ja, der ligger der sådan en ginbar også. Okay. Yes. Så lige inden du kommer op, hvad hedder den der på... Vi har spist der på hjørnet. Lige... Ja, der ligger en skodrestaurant der. Der, jamen, det er sådan en, den gerne pool hall. Hvad fanden hedder det? Er det ikke bare Burger Town? Ja, jamen så bare over mod Klostertorv. Okay, wow. Ja, er hvor er du på vej hen? Der er du forbi møbelforretninger længere. Ja, pool, ja. Det gamle pool hall, det var det gamle Camp Blau. Når jeg siger Klostertorv, så snakker jeg ikke om det gamle Camp Blau. Som så bliver flyttet til Frederiksgade nu. Ja, det er rigtigt. Ja. Okay, så, okay, fandme. Okay. Ja, så det var gin og tonic med champagnebrus. Og... Men hvorfor fanden skal man have gin og tonic, der ikke smager gin og tonic? Jamen, det er jo fordi, det er jo en ginbar. Det er jo ikke en gin tonic bar, det var en ginbar. Så det er jo en gin drink, der smager af Københavnstang. Men hvem fanden kan lige tænke, det smager af grannål? Det er jo ikke alle gin, der smager af grannål. Så smager det af gurke, som smager af gurke i, og tonic. Nej. Så tror jeg, så må vi hellere have dig med på ginbar næste gang. Det. Jeg vil hellere have noget, der smager af Københavnstang, end jeg vil have en gin tonic. Hva? Ja, det vil jeg da. Det er fordi, jeg elsker fucking Københavnstang. Altså, jeg vil stadigvæk give dem. Har I nogensinde fået en slåsajs med ananas smag? Og hvor fanden kommer vi fra Københavnstang? Fordi det er ananas for helvede, de mongolers, mand. Prøv at høre, en slåsajs med ananas. Det er min, prøv at høre, der er ikke noget i verden. Altså, det er min nummer et. Jeg tror, at Københavnstang var sådan et stykke slik. Ej, det er en lille smag. Hvor er I fattige deroppe på Bornholm? Der er jo også, det hedder også en København. Det er jo de der Tivoli-stænger og alt det der. Ja, der er også et eller andet København. Men det er fordi, han er 40. Prøv at høre, der er ikke nogen, der ved, hvad Københavnerstang er. Jo. Jeg ved godt, det er sådan en gul en is, der smager ananas. Det er en ananasis med vaniljeis indeni. Ja, mega frækt. Og så tilbage til mit spørgsmål, før vi finder ud af igen, at Chris er gammel. Har I nogensinde fået en slåsajs med ananas med? Nej. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg siger, at du har fået en slåsajs. Når jeg finder ud af, hvor man kan få den hen, ikke? Hvis der er nogen, der ved, hvor jeg kan få dem lige nu i Aarhus, så sig til. Så henter jeg de burgere, som Tobi han glemte. Og jeg kommer med ananas slåsajs. Pas på, du lover. Nej, fordi jeg kommer med, hvad jeg lover. Altså, jeg kommer med, hvad jeg lover. Men det er ren force majeure, hvis ikke jeg gør. Jeg glemmer ikke ting. Jeg kommer til tiden, og jeg glemmer ikke ting. Men jeg er lojal over for min arbejdsplads. Jeg tror også, at jeg begynder at skrive ned, hvad folk de skylder her. Nej, ikke hvad de skylder, hvad de lover. Eller hvad de lover. I må gerne skrive, hvad jeg lover. Jamen så, det glæder vi os til. Fedt. Hvis jeg kan finde dem. Nå, ja. Folk er derude. Skriv kommentar. Slås ice. Ananas. Ananas. Slås ice. Lige meget, hvor det er henne i Danmark. Så i morgen kultur. Står der sådan en dunkt scoop foran Robert Stør med ananas smag. Altså, jeg har spurgt lillemor flere gange, om jeg godt må få en slås ice maskine. Hvad siger hun det? Hvorfor siger hun nej til det? Jeg tænker, hun siger hvor mange nej. Restauranter er det lige, du har? Kan du ikke få en slåsagsmaskine ned i en af de der restauranter? Ind i hjørnet eller et eller andet? Kan du ikke bare sige til lillemor, at du skal bruge... Hvis du nu siger til lillemor, at du skal have en slåsagsmaskine sammen med Niklas, for at I kan lave en speciel dessert, så kan du snige den ind den vej. Men jeg tænker bare, at den ikke bare allerede lidt ødelagt, nu vi sidder og sådan fortæller planen nu her, når lillemor hun ser med. Ser hun det her? Så... Det er jo tiden også ved at udløbe, mere eller mindre. Ja. Kommenter. Like, subscribe. Det er noget, igen, I må også godt skrive direkte til Chris og spørge, hvorfor laver du ikke en skid på jeres Instagram? Det må jeg gerne. Fordi der sker ikke noget på Instagram. Han hedder Trak Nasker. Der sker ikke en skid på Instagram. Ja. Du gør det til at ikke være en skid. Jamen det er sådan det. Ellers så bygger vi noget Facebook op. Hov, det er mig, der ikke laver noget i dag. Den må han så låne næste gang, den titel. Nå, det er okay, fandme. Så, men like og subscribe. Stil spørgsmål. Og skriv lige, hvis I kunne tænke, at vi skulle prøve at lave noget live. Eller hvis der er nogle gæster, I godt kunne tænke, at vi skulle have med. Ja. Fedt, mand. Eller noget andet, I godt kunne tænke. Vi har jo faktisk nærmest allerede lidt inviteret en gæst. Vi har allerede nogle gæster. Ja, vi har et par stykker, der er op til, hvad hedder det, godkendelse. Altså, jeg vidste jo for eksempel ikke. Så. Nej, men det finder jeg ud af lidt. Tager vi lige baglokalet her i bag. Ja, det er backstage. Det er backstage. Tak for det. Peace.